Det er for at vise vores studerende, hvad en lokal virksomhed som MAN, hvad vi kan bruge maskinmester til i vores hverdag. Vi har rigtig mange maskinmester ansat på os. Jamen, det var en spændende dag, hvor jeg fyldt med oplevelser og virksomhedsbesøg, som man ikke kunne få lov til ellers. Altså at få et kig bag kulissen på, hvad man ellers kunne komme til at arbejde med.